the Bauhaus. Oh yeah, so this is something to have flooding. Oh, yeah. So you need to have flooding. I am shocked. But you gotta leave it. No, that's the case of that world. Og igennem, det er mig, Luna, hvis I nok ikke har hørt mit navn. Og jeg går med min mor. Men ja. Og vi kigger om på et lampe, fordi det mor gerne vil. Så imens skal vi kigge på det fine. Her. Nej. Sådan. Vi skal også ned med min twizzies i BR. Fordi vi godt vil have pengene tilbage. Og ja. Det skal vi også i dag til. Det er sådan mange vlogs, der hænger sammen. Og det her tror jeg er min femte video. Jeg begyndte på det i går. Ja, jeg begyndte på det i går, fordi ja. Jeg synes det. Jeg har så meget altid plaget om at få en video. Altså at få en YouTube-kanal. Og det fik jeg så i går. Og det tog også virkelig lang tid, men jeg, det synes jeg, der var lige meget, jeg blev bare virkelig glad for. Og ja. Så står vi også virkelig på toiletter. Her er der også nogen. Ja, der er der bare et spejl. Se. Jeg fik noget, jeg har skrevet. Jeg kan bedst lide den her. Og her er der sådan set toiletter. Så det er lidt irriterende at spejle. Jeg skal kigge på et toilet. Der er boblebad, tror jeg. Ja, der kan komme i boblebad. Og så det her, tror jeg, se nu, det er håndmaske. Mor, må du godt det der? Det der må du nok ikke. Du må nok ikke gøre det der. Så, ja. Men så går jeg lige til supermarkedet. Ja. Så det var så alt lige for den her vlog. Jeg lover, og ja, jeg laver en vlog, når vi skal ned og håber pengene tilbage for min squeezes. Så nu er jeg for at sige hej hej. Hej hej.